Larsen med plads. God start af Fynboerne, ligger tryk på. Dropbolds. Kommer skidt ud af det store. Vårelæggeren. Det sejler defensivt hos Lyngby. Og så skal der selvfølgelig også lidt flere folk med i feltet end ud over en Jeppe Kær. Ja, lidt op. Jeppe Kær. Han kan lægge en trætte til. Der sejler det. Det er en rigtig flot detalje, og svært her, hvor han er presset. Et flot mål af Jeppe Kær. De kampe, jeg har fulgt, skal vi lige se den her. Det er glimrende. Jesper Christiansen sætter bolden for Ryan Larsen. Jesper Christiansen trykker til den, men spørgsmålet er, at jeg skal spille den for Skov der, men det lokker selvfølgelig for meget for den langhårede midtbaneslider. Og her gør det godt, OB. Men det er også et godt indlæg, og stor mulighed til OB, og Helenius der. Jamen, jeg synes jo, det er en stor chance til Helenius, men det er selvfølgelig godt at snore derinde, men... Tværsgaard. En fremragende aflevering til Anders K. Og det er også et super flot mål af OB her, hvor er det dog fremragende sparket ind af Anders K. Jacobsen. Her har de plads til at spille i. De skal ikke stå etableret og spille mod muret. Da løbet kommer fra Anders K., der er et godt rum at løbe i. Bolden kommer på det rette sted. Bliver spillet ned i rummet her. Netop er Tværsgaard simpelthen inde på, som kan lægge de afleveringer og spille ned i dybden, og så usvigeligt sikkert lægger han den over det lange hjørne. En meget sikker afslutning af AK her. Det bliver toft. Det bliver hårdt. Ebo, og det bliver rettet af, og så Kærgaard returen er 2-1 til Lyngby, og de svarer galt bare et minut senere. Det er rigtig angriberblod det der, at løbe ind til målet på, det der, på den der afslutning der. Glimrende vending af Greve. Afslutning også fremragende! Hvilken scoring det er! Så vidunderligt sparket! Her ser vi det. Mathias Greve, der holder fast. Undskyld, Greve, der lige vinder af på sin modstander her. Og så ligger den simpelthen helt over i det lange hjørne. Måske noget her til Simons stor mulighed, og det bliver mismort. En kæmpe chance til Emilio Simonsen. Ja, men Simons igen, og det er også meget godt forsøg med venstrebenet. Han er altså kommet frem til noget, den unge mand.